Yes, jeg åbner Monza-appen. Så går jeg ind i appen og siger charge now. Og siger start charging. Og så siger min bil, yes, nu er der et eller andet, den gerne vil gøre. Og så står den lidt og blinker herovre. Og så venter jeg egentlig bare på, den røde er ude, og så tænker jeg, så må den være start med start. Men lige nu der lader bilen ikke, så lige vildt hvor lang tid jeg venter nu, så vil den ikke lade. Med mindre jeg så går ind i Easy-appen. Og siger start. Så begynder bilen at lade. Det eneste, jeg lige kan forestille mig et problem, det er det der nede i bunden, der står der, eller her med tidsregistrering, der står der mellem 3 og 7. Det har jeg ikke testet, om det rent faktisk ville starte mellem 3 og 7. Men når jeg prøver at klikke her, så kan jeg ikke selv ændre det, fordi jeg slået op på det der monitor. Så det var det.